Velkommen til Viden om sygdom, en podcastserie, hvor vi gør viden til et redskab, der kan gøre os klogere, tryggere og bedre rustet til at passe på os selv og hinanden. En serie, hvor viden bygger på solid forskning, ikke bare på, hvad vi synes, mener, tror eller føler. Mit navn er Torben Steinicke. Jeg er professor i patologi og har i mange år undervist medicinstuderende på Aarhus Universitet. Jeg er en af hovedforfatterne til deres lærebog, og har også mange gange været så heldig at blive kåret til årets underviser. Jeg brænder for at gøre kompleks viden om sygdom forståelig og brugbar for alle. Dagens afsnit har jeg kaldt Et liv uden livmoderhalskræft, historien og vejen frem. Forestil dig en fremtid, hvor livmoderhalskræft er noget, vi næsten ikke længere kender til. Det er ikke bare en drøm, det er faktisk en mulighed. I dag skal vi tale om, hvordan vi er kommet så langt gennem forskning, og hvad der skal til for at gøre denne vision til virkelighed inden for en meget overskuelig årrække. Jeg vil desuden fortælle om et nyt forskningsprojekt om HPV-virus, som jeg er med i, og som vi har fået støtte til fra Sygeforsikringen Danmark. Livmoderhalskræft er den næsthyppigste kræftform og den næsthyppigste kræftrelaterede dødsårsag blandt kvinder i den fødedygtige alder på verdensplan. I Danmark bliver der hvert år konstateret omkring 320 nye tilfælde. Lad os skrue tiden tilbage til der, hvor det hele startede, med en celleprøve. Vi skal helt tilbage til 1928, hvor den græske læge Georges Papanikolaou ved en lægekongres i USA viste, at man kunne tage et simpelt skrab fra livmoderhalsen, farve cellerne og så kigge på dem i et mikroskop. Og hos kvinder med livmoderhalskræft kunne man nu se kræftcellerne i mikroskopet. Det skulle få enorm betydning og er grundlaget for det, vi i dag kender som et celleskrab, celleprøve for livmoderhalsen eller blot et celleskrab, på engelsk et smear. Hvor stor en opdagelse det egentlig var, gik først op for det videnskabelige samfund mange år senere. I 1941 udgav Georges Papanikolaou sammen med kollegaen Herbert Trout artiklen The Diagnostic Value of Vaginal Smears in Carcinoma of the Uterus. Her dokumenterede de, at et simpelt celleskrab fra livmoderhalsen ikke blot kan påvise kræft, men også de celleforandringer, som vi nu i dag ved, kan være forstadier til sygdommen. Metoden blev siden kendt som PAP-testen, opkaldt efter Georges Papanikolaou, og den kom til at danne hele grundlaget for screening for livmoderhalskræft. Faktisk har den været med til at redde millioner af liv verden over. I de seneste år er PAP-testen dog gradvist blevet erstattet af nyere screeningsmetoder, men det vil jeg vende tilbage til senere. Georges Papanikolaou blev faktisk nævnt flere gange som kandidat til Nobelprisen, men han fik den aldrig. Og det er siden blevet kaldt en af Nobelprisens mest uretfærdige forbigåelser. Til gengæld blev han hædret i sit hjemland Grækenland med et frimærke. Det er selvfølgelig nok ikke helt det samme som en Nobelpris. De celleforandringer, som lægen kalder dysplasi, kan faktisk eksistere i cellerne på livmoderhalsen i helt op til 15-20 år, før de udvikler sig til egentlig kræft. Og det giver en enestående mulighed. Hvis man opdager og behandler disse forstadier i tide, kan man forhindre, at kvinden nogensinde udvikler livmoderhalskræft. En sygdom, som før indførelse af screening, typisk først blev opdaget i et fremskredet stadie, og der alt for ofte viste sig at være dødelig. I dag er situationen en anden, i hvert fald for dem, som går til screening. Vi behøver ikke længere vente på, at celleforandringer udvikler sig til kræft og giver symptomer. De kan behandles længe før det sker. Hvordan man behandler afhænger af, hvor alvorlige forandringerne er. De milde kan man ofte nøjes med at holde øje med, fordi vores immunsystem i mange tilfælde selv kan få forandringerne til at forsvinde. Men selv de mere alvorlige forandringer kan fjernes forholdsvis skånsomt, for eksempel med en kegleoperation. Det er et lille kirurgisk indgreb, der som regel foregår i lokal bedøvelse, enten hos en praktiserende gynækolog eller på hospitalet. Her fjerner man et lille kegleformet stykke af livmoderhalsen med de unormale celler. Hvordan opdager vi så disse celleforandringer? Det gør vi ved screening.
I USA begyndte kvinder allerede i 1940'erne at få tilbudt paptesten, og i 1950'erne var den blevet rutine mange steder. Det fik hurtigt en stor effekt. Dødeligheden af livmoderhalskræft faldt, fordi sygdommen nu kunne opdages og behandles i tide. I Danmark kom vi ret sent i gang med paptesten. Det begyndte så småt i starten af 60'erne, først på Frederiksberg i 1962 og kort efter i København. Først i 1986 kom de første nationale anbefalinger, og alligevel gik det helt frem til 2006, før alle amter var fuldt med. I dag betyder det, at alle kvinder mellem 23 og 64 år får tilbudt et celleskrab hos deres praktiserende læge. Prøven sendes videre til patologiafdelingerne, hvor man undersøger den for celleforandringer. På den måde kan man opdage og behandle forstadier, inden de udvikler sig til kræft. Men historien indtil da er et tydeligt eksempel på ulighed i sundhed. Før vi fik et landsdækkende program, var adgangen til celleprøven meget forskellig. Kvinder i de store byer, især i København, havde langt lettere adgang end kvinder i mindre byer og på landet. Det samme gjaldt, når man ser på uddannelse. Veluddannede kvinder blev screenet langt oftere end kvinder med kortere uddannelse. Forskning viser også, at kvinder med lav uddannelse, lav indkomst eller som boede alene, deltog sjældnere i screening, og konsekvensen var alvorlig. De havde en større risiko for at få konstateret livmoderhalskræft i et sent stadie, hvor kræften er svær at behandle. Alt i alt viser det, at ulighed i sundhed har været et markant problem i Danmark, og når det gælder paptesten, stod det på i mere end 40 år. Hvis vi ser på udviklingen, er forekomsten af livmoderhalskræft faldet markant, siden vi begyndte at screene kvinder i Danmark. Tilbage i 60'erne lå forekomsten på omkring 34 tilfælde per 100.000 kvinder per år. I dag er den mere end halveret og ligger omkring 11 per 100.000 kvinder per år. Men hvis vi kigger på de absolute tal, så er faldet mindre tydeligt. Vi har stadig omkring 320 nye tilfælde af livmoderhalskræft om året i Danmark. Det hænger sammen med, at der i dag er flere kvinder i den alder, hvor sygdommen kan opstå. Og derfor ser de samlede tal ikke ud til at være faldet lige så meget som forekomsten per 100.000 kvinder. Fremadrettet forventer man, at forekomsten per 100.000 kvinder per år vil falde yderligere, fordi HPV-vaccinen beskytter mod den virus, der er årsag til langt de fleste tilfælde af livmoderhalskræft, og som jeg vil tale om senere. Men det er vigtigt at huske, at mange kvinder, ja faktisk langt de fleste voksne kvinder, ikke er vaccineret. De har derfor stadig risiko for at udvikle sygdommen, og det gør screening til et helt afgørende redskab i mange, mange år fremover. Og her møder vi endnu en udfordring. Selvom screening virker og tilbydes til alle kvinder, så vælger kun omkring 3 ud af 4 at tage imod tilbuddet. Det betyder, at en fjerdedel aldrig dukker op til undersøgelsen. Og her ligger paradokset. Det er netop de kvinder, der er mest udsatte for livmoderhalskræft, dem med lave uddannelse eller svære sociale og økonomiske vilkår, som oftest ikke tager imod tilbuddet om screening. Konsekvensen er, at de kvinder, der har allermest brug for den beskyttelse screening giver, også er dem, der oftest undlader at lade sig screene. Og det understreger, hvorfor indsatsen for at få flere til at deltage i screening stadig er helt afgørende. Efter Georgis Papanikolaos banebrydende opdagelse i 1928 gik det over 50 år, før det næste store gennembrud i kampen mod livmoderhalskræft fandt sted. Men inden vi kan tale om det, så skal vi tilbage i tiden. Vi skal tilbage til 1842. Allerede i 1842 begyndte man at ane, at livmoderhalskræft kunne hænge sammen med noget smitsomt, uden dog, at man havde nogen som helst forståelse for, hvad mekanismen kunne være. En italiensk læge ved navn Rigoni Stern gennemgik tusindvis af dødsattester fra kvinder i Verona, nogle af dem helt tilbage til slutningen af 1700-tallet. Han opdagede et tydeligt mønster. Kræft i livmoderhalsen ramte især gifte kvinder, enker og prostituerede.
men næsten aldrig jomfruer eller nonner. Det pegede altså i retning af, at sygdommen kunne have noget med seksuel kontakt at gøre. En tanke, der var meget forud for sin tid. I anden halvdel af 1800-tallet tog læren om bakterier fart og ændrede fuldstændig vores forståelse af sygdom. Det var i den periode, at navne som Louis Pasteur og Robert Koch skrev sig ind i medicinsk historie. Pasteur viste, at små organismer, bakterier, kunne give sygdom, og hans forskning førte blandt andet til noget helt hverdagsnært: pasteurisering. Al mælk i vores lokale Føtex er i dag pasteuriseret, altså kortvarigt varmet op til 72 grader, så farlige bakterier dør, mens smag og næringsstoffer bevares. Omtrent på samme tid viste Robert Koch, at bestemte bakterier kunne kobles direkte til bestemte sygdomme. Med de gennembrud i hånden begyndte forskerne at lede efter en bakteriel forklaring på livmoderhalskræft, men fandt ingen. Flere og flere undersøgelser viste dog, at de opdagelser Rigoni Stern gjorde i 1882 faktisk var korrekte. Man fandt nemlig sygdomsmønstre i befolkningen, som var ret tydelige. Det var, at sygdommen var mere udbredt blandt kvinder med tidlig seksuel debut, mange seksuelle partnere, og hos kvinder, hvis mænd havde haft mange tidligere relationer. Det mindede mistænkeligt meget om det billede, man kender fra seksuelt overførte infektioner. Men bakterier, det fandt man altså ikke ved livmoderhalskræft. For at komme videre med vores historie om livmoderhalskræft, må vi endnu en gang tilbage i tiden. Vi skal tilbage til slutningen af 1800-tallet, hvor 3 botanikere stod over for en mærkelig plantesygdom: tobaksmosaiksygen. Denne sygdom fik bladene på tobaksplanterne til at blive plettet og syge. De ledte efter en bakterie, men fandt ingen. Til deres store overraskelse opdagede de, at sygdommen stadig var smitsom, selv når plantesaften blev filtreret gennem filtre, der fjernede alle kendte bakterier. Der måtte altså være noget helt nyt, noget langt mindre end bakterier, der stod bag denne plantesygdom. Alligevel gik der årtier, før man forstod, hvad denne opdagelse egentlig indebar. Opdagelsen passede nemlig ikke rigtigt ind i Kochs verdensbillede, hvor bakterier blev opfattet som de helt centrale årsager til smitsomme sygdomme. Efterhånden gik det dog op for den videnskabelige verden, at man havde fundet et helt nyt mikroorganisme, nemlig viruset. Og ligesom bakterier kunne virus vise sig at være smitsom og forårsage sygdom. Først i 1960'erne begyndte forskere at undersøge en mulig sammenhæng mellem virus og livmoderhalskræft. De første studier fandt tegn på, at det kunne dreje sig om herpesvirus. Men efterfølgende forskning kunne ikke bekræfte disse resultater. Det virkelige gennembrud kom i 1970'erne, hvor human papillomvirus blev identificeret som den mest sandsynlige årsag til sygdommen. Denne opdagelse skyldes i høj grad den tyske forsker Harald Suhausen. Harald Suhausen havde en idé. Hvis kræftceller virkelig indeholdt et kræftfremkaldende virus, så måtte spor af virusets DNA, altså virusets arvemasse, kunne findes indbygget i vores cellers DNA, altså i vores cellers arvemateriale. Han forfulgte stadig denne idé i mere end 10 år. I 1983 lykkedes det ham at finde en helt ny type HPV, som han kaldte HPV-16, i en vævsprøve fra en patient med livmoderhalskræft. Året efter klonede han både HPV-16 og HPV-18. Og da disse 2 typer blev fundet i omkring 70% af alle tilfælde af livmoderhalskræft på tværs af verden, stod det klart, at han havde afsløret hovedårsagen til livmoderhalskræft. De fleste forbinder HPV med netop livmoderhalskræft, men viruset kan faktisk også være skyld i mange andre kræftformer. Det kan føre til kræft i endetarmen, i skeden, i de ydre kønsorganer hos kvinder og på penis hos mænd. Og så kan det give kræft i mandlerne. Og her kommer der noget overraskende. I Danmark
I Danmark er det ikke længere livmoderhalskræft, der er den hyppigste HPV-relaterede kræft. Det er i stedet kræft i mandlerne. Hvert år bliver der registreret omkring 593 nye tilfælde af kræft i mandlerne hos mænd og 185 hos kvinder, og flertallet af disse tilfælde skyldes nu HPV. Så HPV er altså en virus, der kan give kræft hos både mænd og kvinder. Betydningen af opdagelsen af, at HPV kan være årsag til kræft, kan næsten ikke overvurderes. Globalt set skyldes mere end 5% af alle kræfttilfælde en kronisk infektion med HPV. HPV er den mest udbredte seksuelt overførte infektion i verden. Faktisk bliver mellem halvdelen og op mod 80% af alle mennesker smittet på et eller andet tidspunkt i deres liv. Der findes over 100 forskellige typer af HPV. Omkring 40 af dem kan smitte kønsorganerne. Ud af dem er der 13, som kaldes højrisikotyper, fordi det er disse typer, som oftest giver anledning til kræft hos både mænd og kvinder. Suhausens opdagelse af, at livmoderhalskræft er forårsaget af HPV, blev fundamentet for udvikling af den første vaccine, som kan forhindre udvikling af en kræftsygdom. Vaccinerne betyder ikke bare, at vi kan forebygge kræft, men også at færre kvinder i fremtiden behøver kirurgisk indgreb for celleforandringer. Det er faktisk en af de største sejre i moderne kræftforskning. Men som jeg sagde lige før, HPV er en af de mest udbredte seksuelt overførte infektioner, som på et tidspunkt i livet rammer mellem halvdelen og helt op til 80% af alle. Hvorfor nogen udvikler celleforandringer, mens andre ikke gør det, ved vi faktisk ikke. Vi ved dog, at langt de fleste mænd og kvinder kan bekæmpe infektionen, men hos en mindre procentdel bliver den kroniske. Det er netop disse kroniske infektioner, der kan føre til celleforandringer og i værste fald kræft. Som nævnt findes der mere end 40 forskellige HPV-typer, der smitter kønsorganerne, og vi ved, at især HPV 16 og 18 ofte bliver kroniske. Jeg deltager selv i en forskningsgruppe, der undersøger, om bestemte egenskaber ved de forskellige HPV-typer kan forklare, hvorfor nogle ofte fører til kronisk infektion, mens andre kan bekæmpes af kvindens eller mandens eget immunforsvar. For opdagelsen af HPV-virus som årsag til livmoderhalskræft modtog Harald Suhausen i 2008 Nobelprisen i medicin, i øvrigt sammen med 2 franske forskere, der havde opdaget HIV-virus. Og her kan man så gruble over, at Georges Papanikolaou, manden bag papsmiren, aldrig fik Nobelprisen, men måtte nøjes med at blive portrætteret på et frimærke. 2 forskere, 2 gennembrud, men med meget forskellig anerkendelse. Harald Suhausens opdagelse af HPV som årsag til livmoderhalskræft gjorde det muligt at udvikle verdens første kræftforebyggende vaccine, Gardasil, som blev godkendt i 2006. I 2009 begyndte Danmark at tilbyde HPV-vaccination til 12-årige piger som en del af børnevaccinationsprogrammet. I 2019 kom drengene med. De første piger, der blev vaccineret, er nu i slutningen af 20'erne, begyndelsen af 30'erne og nærmer sig den alder, hvor livmoderhalskræft typisk begynder at opstå, nemlig fra 30-årsalderen og fremad. Det betyder, at vi først i de kommende år for alvor vil begynde at se, hvordan vaccinen påvirker kræfttallene. Da vaccinen blev indført i Danmark, opstod der dog betydelig modstand. I 2015 sendte TV2 dokumentaren De vaccinerede piger, syge og svigtede, hvor unge kvinder fortalte om alvorlige symptomer, som de og deres familier mente skyldtes HPV-vaccinen. Udsendelsen blev startskuddet til en bølge af intens og meget pågående journalistik. Historierne om de syge piger fyldte aviser, tv og sociale medier i månedsvis, ofte uden at blive sat ind i en videnskabelig sammenhæng. Det gjorde et voldsomt indtryk på forældre og skabte en følelse af, at vaccinen var farlig.
Myndighedernes svar kom først tøvende og var meget teknisk. Det stod i skarp kontrast til mediernes stærke og følelsesladede fortællinger og gjorde, at mange oplevede, at informationen var skjult eller nedtonet. Samtidig blev vaccinen givet til 12-årige piger, altså piger i begyndelsen af puberteten, hvor mange helt naturligt oplever symptomer som træthed, hovedpine og svimmelhed. Når de symptomer blev koblet direkte til vaccinen i medierne, virkede fortællingen endnu mere troværdig. Resultatet blev, at usikkerheden tog over. I nogle år faldt tilslutningen så drastisk, at færre end halvdelen af de inviterede piger blev vaccineret. Det var ikke vaccinen, der slog tilliden i stykker. Det var den måde, den blev fortalt på om. I praksis betød det, at omkring 26.000 færre piger blev vaccineret, end man ellers kunne have forventet. Det er naturligvis umuligt at sige helt præcis, hvilke konsekvenser det får, og man bør være varsom med at sætte konkrete tal på. Men konsekvensen er, at nogle af de unge kvinder, der ikke blev vaccineret, dermed mister en mulighed for at undgå livmoderhalskræft, og i værste fald dør af en sygdom, som kunne have været forebygget. Det er også værd at bemærke, at hvis man sætter spotlight på en sag, der handler om liv og død, har man et særligt ansvar. Man må forstå, at dårlig og sensationssøgende journalistik kan få kolossale konsekvenser. Men hvorfor oplevede man ikke de samme problemer i andre lande, da HPV-vaccinen blev indført der? I for eksempel England undgik man HPV-vaccinekrise, især fordi at vaccinationen foregik gennem skolerne, og at medierne generelt var positive. Det gav høj tilslutning og en begrænset bekymring. Men selvom englænderne slap for en HPV-vaccinekrise, havde de i stedet deres helt egen krise i slutningen af 90'erne, og den omhandlede MFR-vaccinen, altså vaccinen mod mæslinger, fåresyge og rubella røde hunde. Og den udviklede sig til en af de mest skadelige vaccinehistorier i nyere tid, så den kan jeg simpelthen ikke lade være med at fortælle. I 1998 udgav den britiske læge Andrew Wakefield en artikel i The Lancet, et af verdens mest prestigefyldte lægetidsskrifter, hvor han påstod at kunne påvise en sammenhæng mellem MFR-vaccinen og autisme. MFR-vaccinen er en vaccine, som gives som 2 stik til børn ved 15 måneders alderen og igen ved 4 års alderen. Studiet byggede på kun 12 børn, men fik massiv medieomtale i England, hvilket førte til faldende vaccinationstal og nye udbrud af mæslinger. Og mæslinger, det er ikke bare en uskyldig børnesygdom. Den kan give alvorlige komplikationer som lungebetændelse, men også hjernebetændelse, som både kan være livstruende og give varige men. Senere blev det afsløret, at Wakefield ikke alene havde manipuleret data, men også havde skjult økonomiske interesser. Han blev betalt af de advokater, der sagsøgte vaccineproducenter. Han havde søgt patent på en alternativ mæslingevaccine, og han testede eksperimentelle behandlinger på børn uden at få godkendelser. I maj 2010 besluttede den britiske lægeforening General Medical Council at fratage Wakefield hans lægelige autorisation. Kort efter blev artiklen i The Lancet også fuldstændig trukket tilbage. Alligevel lever myten videre, endda støttet af USA's nuværende sundhedsminister Robert F. Kennedy Jr. Han har indirekte henvist til Wakefields artikel, altså den artikel, som var trukket tilbage, i sin kritik af vacciner, og han har flere gange omtalt Wakefield positivt. Under den seneste store udbrud af mæslingevirus i Texas sagde Kennedy dog, at den mest effektive måde at forhindre smitte på er MFR-vaccinen. Men han har aldrig trukket sin kritik af vaccinen tilbage, og hans holdning fremstår stadig meget tvetydig. Han hævder nemlig, at
Det er det personlige valg, som er afgørende. Altså ideen om, at forældre selv bør bestemme, om deres børn skal vaccineres. Så myten om MFR og autisme lever videre, og vi må håbe, at den myte om HPV-vaccination, som blev skabt af dokumentaren De vaccinerede piger, syge og svigtede, endelig er manet til jorden og ikke blusser op igen. Heldigvis ser det ud til, at tilslutningen til HPV-vaccinen i Danmark nu er omkring 89% for den første dosis, som gives til 12-årige. Et resultat, som viser, at tilliden er ved at være genoprettet, dog først efter at omfattende undersøgelser endnu en gang har bekræftet, at vaccinen både er sikker og effektiv. Disse eksempler viser desværre med al tydelighed, hvor følsomme emner om sundhed og især vacciner er overfor sensationsjournalistik, misinformation og mytedannelse. Men kan man så ikke bare beskynde sig at vaccinere de ca. 26.000 unge kvinder, der gik glip af vaccinen dengang i 2015? Desværre virker HPV-vaccinen bedst, når den gives, før man bliver seksuelt aktiv, altså før man overhovedet risikerer at blive smittet. De fleste mænd og kvinder bliver på et eller andet tidspunkt smittet med HPV, som vi allerede har talt om. Hos langt de fleste forsvinder infektionen af sig selv, men hos få bliver den kronisk. Og hvis infektionen først er blevet kronisk, kan den efter 10-15 år føre til celleforandringer, der i enkelte tilfælde kan udvikle sig til kræft. Når man er i den situation, ser vaccinen ikke længere ud til at have så god en effekt. Derfor er det primært de helt unge, vi vaccinerer i dag. Dem, man forventer ikke har haft seksuel debut nu. Og det er også forklaring på, hvorfor det midlertidige modstand mod vaccinen formentlig har fået uoprettelige konsekvenser. Nogle unge kvinder mistede ganske enkelt muligheden for at blive beskyttet i tide. HPV-vaccinen er et vigtigt, langsigtet investering i folkesundheden, men sygdommen vil stadig være et problem i mange år endnu, fordi de fleste voksne kvinder i dag ikke blev vaccineret som børn. Derfor spiller screening stadig en afgørende rolle i forebyggelsen og vil gøre det i lang tid fremover. Vi skal nu bevæge os fra mikroskopet til maskinen, fra den græske læge Georges Papanikolaou til den tyske læge Harald Suhausen. Ind i næste kapitel af historien omkring livmoderhalskræft. Som jeg tidligere har fortalt, var det et stort gennembrud, da den græske læge Georges Papanikolaou i 1920'erne udviklede paptesten. For første gang kunne man opdage celleforandringer på livmoderhalsen, før de blev til kræft, og denne test har siden reddet millioner af liv. Men paptesten er ikke uden udfordringer. Den kræver både tid, udstyr og specialiseret arbejdskraft. Et celleskrab, taget af den praktiserende læge, skal overføres til et objektglas, farves med en særlig metode, nemlig papfarvningen, og så vurderes under et mikroskop. I dag hjælper billedanalysesystemer laboratorierne med at sortere de oplagte normale prøver fra. Cirka en fjerdedel kan automatisk lægges til side som helt normale. Men resten, ja, og det er jo faktisk 3/4, skal en bioanalytiker stadig sidde og gennemgå med øjnene klistret til mikroskopet. Det er et arbejde, der både kræver koncentration, tålmodighed og høj faglighed. Der kan ske fejl i denne proces, selv når den gøres omhyggeligt. Så kan celleforandringer blive fejltolket eller overset. Det kaldes et falsk negativt svar. Altså når prøven svares ud som normal, selvom den faktisk ikke er det. Heldigvis sker det sjældent, og ofte bliver forandringerne fanget næste gang kvinden bliver screenet. Celleforandringer tager jo nemlig 10-15 år om at udvikle sig til kræft. Der er tid, men desværre udvikler enkelte alligevel kræft, selvom de har fulgt screeningsprogrammet og fået normale svar. Men husk, ikke nær så mange som dem, som undlader
at gå til screening. Derfor er det vigtigt at huske, paptesten er ikke perfekt, men den er stadig langt bedre end ingen test overhovedet. Og en ting til, hvad angår screening. Screening er kun for kvinder uden symptomer. Hvis man har symptomer som pletblødning eller blødning ved samleje, så er et celleskrab slet ikke nok. Så skal man henvises til en gynækolog, som kan foretage en undersøgelse af livmoderhalsen med et forstørrelsesapparat, som vi tidligere har snakket om, nemlig et kolposkop. Han eller hun kan så eventuelt tage små vævsprøver fra suspekte områder, som sendes videre til undersøgelse på en patologiafdeling. Så kom året 1983. Det år, hvor Harald Suhrhausen opdagede, at HPV-virus næsten altid er årsagen til livmoderhalskræft. Og så begyndte man at tænke nyt. Hvad nu, hvis vi i stedet kunne teste for selve viruset? Det blev startskuddet til HPV-PCR-testen. En test, der minder om den mange af os kender fra covid-19. Den praktiserende læge tager stadig et skrab fra livmoderhalsen, men i stedet for at kigge efter, om cellerne er forandring i et mikroskop, leder man efter spor af genetisk materiale for HPV-virus, altså HPV's DNA. Dette kan gøres på store automatiserede maskiner. Resultatet er hurtigere, mere ensartet og mindre afhængig af øjnene bag mikroskopet. Ved overgangen til HPV-PCR-testen er der også kommet en ny mulighed, nemlig at kvinder selv kan tage en HPV-test. Det fungerer sådan, at man selv tager en prøve fra skeden med en lille vatpind eller børste, og så bliver prøven analyseret på samme måde, som hvis det var den praktiserende læge, som havde taget den. Der er flere fordele ved denne selvtest. Mange synes, det er mere behageligt og privat at gøre det selv, og det kan være en hjælp for kvinder, som ellers ikke ville møde op til screening. Det har også vist sig, at selvprøverne er lige så gode til at påvise HPV, når de bliver analyseret med samme PCR-teknik som de prøver, som tages af den praktiserende læge. I Danmark er planen, at alle kvinder over 30 år i fremtiden skal screenes med en HPV-PCR-test som første valg. Man har besluttet, at det skal ske her i år 2025. Men hos de yngre kvinder, der venter man. Og hvorfor det? Fordi rigtig mange unge kvinder smittes midlertidigt med HPV i forbindelse med deres helt naturlige seksuelle aktivitet. Heldigvis klarer immunforsvaret infektionen i langt de fleste tilfælde. Hvis man testede alle helt unge kvinder, ville mange få et positivt svar, uden at de har en reel risiko for at få kræft. Her ligger styrken og udfordringen ved HPV-PCR-testen. Den er meget mere følsom end paptesten, og overser derfor ingen, som er positive for HPV. Risikoen for falsk tryghed bliver meget mindre, men bagsiden er, at den fanger flere infektioner, som aldrig ville have udviklet sig til noget alvorligt. Og det er præcis den balance, vi skal dykke ind i. Før vi dykker ned i ulemperne ved den nye HPV-test, er det vigtigt at forstå lidt om viruset selv. Så her lidt repetition. Som vi har talt om flere gange, fandt Harald Suhrhausen en klar sammenhæng mellem HPV-infektion, celleforandringer og livmoderhalskræft. Men, og her kommer det afgørende, HPV er en meget almindelig virus. Faktisk bliver mellem halvdelen og 80% af alle seksuelt aktive mennesker smittet på et eller andet tidspunkt i livet. Ofte tidligt efter den seksuelle debut. Det er simpelthen en naturlig del af seksuel aktivitet, og det stopper ikke der. Man kan sagtens blive smittet flere gange i løbet af livet, også med forskellige HPV-typer. Heldigvis har vi et stærkt immunsystem. I de fleste tilfælde bekæmper immunforsvaret infektionen, virus forsvinder igen uden behandling og uden symptomer. Vi opdager slet ikke, at vi har været smittet. Kun hos en meget lille del bliver infektionen kronisk, og selv når det sker, giver det som regel ingen symptomer.
Det kan dog føre til celleforandringer og i sjældne tilfælde til kræft. Og her kommer HPV-PCR-testens svagheder ind. Testen kan ikke skelne mellem infektioner, som forsvinder af sig selv, og de få, der bliver kroniske og kan føre til kræft. Som jeg tidligere har nævnt, findes der over 100 forskellige typer af HPV. Lidt ligesom vi kender det fra covid-varianterne. De nuværende PCR-test kan identificere flere af disse. Omkring 13 af dem betragtes som højrisikotyper. Men mange test inkluderer helt op til 22 typer, der i større eller mindre grad kan give celleforandringer. Og selv inden for højrisikotyperne er der stor variation. HPV 16 og 18 anses for at være de mest aggressive. De står alene for ca. 70% af alle tilfælde af livmoderhalskræft. Men selv her gælder det, at langt de fleste, der smittes, også med HPV 16 og 18, aldrig udvikler kræft. Kun et mindretal får celleforandringer, og endnu færre ændrer med kræft på længere sigt. Så hvad betyder det? Jo, at HPV-PCR ikke kan skelne mellem de infektioner, som kvinden selv kan klare, og dem, som bliver kroniske og kan føre til svære celleforandringer. Og det betyder desværre, at alle positive resultater skal følges op. PAP-testen kunne i nogle tilfælde give falske svar, altså at kvinden med sygdom fik besked om, at alt var i orden, og så var det altså ikke i orden. HPV-testen har derimod det modsatte problem. Den giver flere falske positive svar, hvor kvinder uden sygdom ender med at blive sendt til unødvendige undersøgelser. Det er ikke bare et spørgsmål om ekstraarbejde for sundhedsvæsenet. Det kan være ubehageligt for kvinden selv, og det kan skabe bekymring og angst. Inden vi skal tale om vores forskningsprojekt, hvor vi forsøger at skelne mellem farlige og ufarlige HPV-infektioner, skal vi lige tale om, at det ikke altid kun er viruset selv, der afgør, om en infektion bliver farlig. Det kan også handle om kvinden, der er smittet. For eksempel ved vi, at rygning svækker immunforsvaret og dermed øger risikoen for, at en HPV-infektion bliver kronisk og kan føre til celleforandringer. Som vi tidligere har talt om, ved vi, at nogle HPV-typer opfører sig mere aggressivt end andre. Det drejer sig især om HPV 16 og 18. Disse to typer er langt oftere forbundet med kronisk infektion og celleforandringer end de andre typer. Men spørgsmålet er, kan der også være forskelle inden for typen? Altså undertyper eller små genetiske variationer inden for f.eks. HPV 16, kan det forklare, om HPV 16 i dette tilfælde er mere eller mindre aggressiv. Og her kommer vores forskningsprojekt ind i billedet. Målet er at gøre HPV-testningen endnu mere præcis. Ikke som en erstatning for HPV-PCR-testen, men som en supplerende værktøj i de tilfælde, hvor HPV allerede er påvist. Med støtte for Sygeforsikring Danmark undersøger vi, hvordan den avancerede metode Next Generation Sequencing, forkortet NGS, kan bruges. Med NGS kan vi analysere hele arvemassen i HPV-viruset, altså hele virusets DNA. Ikke bare små bidder, men hele genomet. Det åbner 3 nye muligheder. Vi kan bestemme den helt præcise undertype af HPV, altså undertypen af f.eks. HPV 16 eller 18. Vi kan se, om virus har indlejret sig i menneskets eget DNA, noget der kan gøre risikoen betydeligt større for kronisk infektion og celleforandringer. Og vi kan identificere genetiske varianter af virus inden for den samme type eller undertype. Genetiske varianter, som måske har et mere aggressivt forløb end andre. Med andre ord, vi kan måske begynde at forudse, hvilke infektioner der er på vej til at blive kroniske og dermed farlige, og hvilke der bare er forbigående og ufarlige. Lykkes det, kan vi i fremtiden målrette opfølgning og behandling langt bedre. Kun de kvinder, der reelt har risiko for sygdom, skal henvises og behandles, mens andre, dem med de ufarlige typer, blot skal følges med nye HPV-test
indtil kvindens immunsystem får bugt med virus. Det vil betyde mindre overbehandling, færre unødvendige bekymringer og et sundhedsvæsen, der kan bruge sine ressourcer der, hvor det virkelig gør en forskel. Tanken om, at livmoderhalskræft en dag kan være noget, vi ser tilbage på som en sygdom fra fortiden, er ikke helt utopisk. Mange eksperter mener, at vi står på tærsklen til at kunne udrydde livmoderhalskræft som folkesundhedsproblem. Ikke ved at behandle mere, men ved at forebygge bedre. I dag har vi 4 stærke og veldokumenterede redskaber. HPV-vaccination, screening for forstadier, effektiv opfølgning og behandling af disse forstadier, disse celleforandringer, og ikke mindst fortsat forskning og udvikling. Disse tiltag arbejder sammen og forstærker hinanden. Vaccination forebygger, at infektion opstår. Screeningen fanger de tilfælde, hvor infektionen bliver kronisk og giver anledning til celleforandringer. Effektiv opfølgning og behandling af celleforandringer gør, at de ikke når at kunne udvikle sig til kræft. Og endelig forskning, så vi bliver i stand til at kunne skelne mellem HPV-infektioner, som kvindens immunsystem selv kan klare, og de farlige infektioner, som bliver kroniske og kan give anledning til celleforandringer. Professor Susanne Krüger-Kjær, en af verdens førende eksperter i HPV og livmoderhalskræft, peger på, at Danmark har potentiale til at blive et af de første lande i verden, hvor livmoderhalskræft næsten kan forsvinde. Vel at mærke, hvis vi holder fast i indsatsen. Men husk, de fleste kvinder i Danmark er stadig ikke vaccineret. Det første fuldt vaccinerede årgange er kun lige ved at ramme slutningen af 20'erne, begyndelsen af 30'erne, præcis der, hvor livmoderhalskræft begynder at vise sig. Og hvad så med dem, der er vaccineret? Ja, HPV-vaccinen beskytter effektivt, men ikke fuldstændigt. Den dækker de fleste, men ikke alle typer af HPV. Og nogen kan være smittet allerede før de blev vaccineret, så vaccinen ikke virker så godt. Derfor er screening stadigvæk helt afgørende for både vaccineret og ikke vaccineret. Det er der, vi kan opdage forstadierne, før de bliver til kræft. Tak fordi du lyttede. Tak fordi du lyttede til denne episode af Et liv uden livmoderhalskræft, historien og vejen frem. Jeg håber, du blev lidt klogere, måske også lidt mere håbefuld. Vi har aldrig haft bedre mulighed for at forebygge kræft, og vi kun